Chris, sådan bare lige sætte lidt ord på den her 4-0 sejr over Vejgaard. Hvad bliver du klogere på i dag? Altså, vi er stadigvæk i processen, når vi kigger lidt dybt i hvad, for hver enkelt spiller. Vi har prøvet i dag igen alle sammen. Der er mange af dem, som har aldrig spillet sammen, og de kan ikke kommunikere. Så jeg synes altså, hver eneste træning og anden træningskamp lige nu, det åbner bogen lidt mere for mig. Jeg kan se nu lidt bredere og lidt mere dybt i på holdet, hvordan jeg kan bringe mine spille idéer ind på holdet, og hvordan skal vi spille. Vi har prøvet ting, vi har skiftet også positioner for nogen af spillere, så det, jeg synes, det går fremme den rigtige vej.